så nu må du se, om du kan klare det. Det kan jeg ikke. Skal du have billeder af? Undskyld. Nej, jeg er ved at lave film til jeres Dropbox. Anja, hun tog sådan et billede, hvor hun stod. Du var ikke? Anja, hun tog sådan et billede, hvor hun stod med fødderne til glemmer om andrene. Jeg synes, I skulle tage nogle billeder også i stedet for. Au, det gør Det er til jeres Dropbox. Skal jeg gå bagud så? Den har ikke lige været. Vi går lige den her vej. Så kan vi lige se, hvad der står her. Hvad står der på den øverste? Der. Nej, den øverste. Der står nyhedsartikel Og portrætartikel. og baggrundsartikel. Yes, så kører vi tilbage. Det var ikke en artikel alligevel. Så går vi den anden vej. Foto. Var det et foto? Et pressefoto. Det var det ikke. Det var det ikke. Vi går videre. En fagtekst. En farvebog eller en folder. Nå, det var det heller ikke. Er der flere? Nej, så slutter den. Nå, men så går vi lige tilbage, fordi så var det måske slet ikke fiktion. Så kan det være, at det var faktion. Faktion. Der er privatfoto, dokumentarfilm, selvbiografi, erindring eller en reklame. Nej, det synes jeg heller ikke, det er. Vi går tilbage. Måske, det er fiktion. Det er der ikke. Vi går den her vej. Ja. Så er der novelle. Nej, der er en roman. Først. Der er en roman. Så er der en novelle. Det kan være en psykologisk novelle, en realistisk novelle, en surrealistisk novelle. Nej. Så er der digt, episk digt, knækprosa eller lyrisk digt. Aha. Billede, kunstfoto eller maleri. Okay, så det er ikke et pressefoto, vi har herhen. Nej. Film, kortfilm eller spillefilm. Aha. Og så er der skuespil. Slut.